FriendPay. One-click donation. FriendPay gør det nemt for dig at betale. FriendPay kan du bruge på din computer, din tablet eller din mobiltelefon. Du kan også scanne en QR-kode. Med FriendPay kan du betale via betalingsservice, med kreditkort eller MobilePay. Bare et klik. Nemmere findes ikke. Giver du en gave, der kan trækkes fra i skat, bliver den automatisk registreret og indberettet til skat. Er det kontingent eller et køb, finder FriendPay selv ud af det og registrerer det korrekt. Du sparer tid og penge. Ønsker du en kvittering? FriendPay sørger for, at du får din kvittering sendt som e-mail. Med FriendPay kan du skrive fælles beskeder til en gruppe på én gang, som sms eller e-mail. Du har din egen database. Den giver dig et hurtigt overblik over både adresser med kontaktinformationer og alle indbetalinger. Fleksibelt og oplagt for kirker, missionærer, foreninger og projekter. FriendPay sørger for, at du kan bruge din tid på det, du brænder for. FriendPay. Kun et klik. Nemmere findes ikke. Se mere på www.brand.dk